skulle være lidt aktiv motionferie, hed det engang i 80'erne. Martin Bækhøj, han kom virkelig på arbejde for, han skulle ud og bruge robådsmotoren. Man kan vist roligt sige, at vi befinder os i naturskønne omgivelser her i Uggerby, og det er svært ikke at blive i godt humør over det gode vejr. Alligevel så hænger jeg lidt med mulen, fordi mens min kollega Lærke, hun har fået lov til at tage til Skagen og sejle en båd til flere 100.000 kroner, ja, så er jeg endt her i Uggerby, hvor jeg skal ud og sejle i kano. Men jeg har valgt at give det en chance, og lad os komme ned til åen. Bare giv los, Karsten. Karsten, det er dig, der har Uggerby kanofart, og det er dig, der skal tage mig med ud på en tur i dag. Nu hørte du før, min kollega, hun skal ud i en båd til 700.000 kroner eller deromkring, tror jeg. Kan sådan en kanotur hamle op med det, tror du? Selvfølgelig. Det må jo komme an på en prøve. Ja, hvad er det du kan tilbyde? Jamen, det er naturen og mobiltelefonen. Der er ingen dækning på, og ja, simpelthen fred og ro. Det kan godt hamle op med en løsbåd med fuld nordmænd. Lad os prøve at gå ned af. Og det var det med at træde midt i. Ja, det var det. Up. Er du klar? Ja, lad os komme afsted. Det er jo ikke ligefrem en båd til 700.000 det her, Karsten. Er det det? Nej, det må man nok sige. Det mangler lidt i, men naturen, den er jo stadig. Så er det jo uanset om det er til 700.000 eller hvad. Så bare tige stille og nyde naturen. Prøv lige, Karsten, hvad er det, der er så fantastisk ved det her kano? Jeg har tid og ro til at snakke med familien, man sidder her. Man kan ikke rigtig gøre andet. Jamen, det går sgu egentlig meget godt. Jeg tror ikke, det er ved tiden, vi skal have et lille pitstop eller noget. Jo, hvor kan vi få det hen? Det kan jo vist lige komme i land lige herhen. Ja, det ser sgu da lækkert ud her. Værsgo. Det ser sgu godt ud, du. Skål, Karsten. Skål. Ved du hvad, jeg må sgu sige, jeg tror sgu, jeg har taget fejl af det her kano noget. Det er sgu hyggeligt, end jeg lige troede. Det er i hvert fald fredfyldt. Ja, det må man sige. Det. Og hvilken natur, hva'? Ja, det er det. Men ved du hvad, tænk på. Er der ikke bare lige én ting, der mangler? Hvad skulle det være? Et bad? Du har åen lige dernede, har du ikke det? Det er jo det. Er du frisk? Ja, lad os gøre det. Skide godt. Ja, til daglig der er